Hey YouTube, det er Magnus MB, og jeg er her på Magnus' Creative World. Vi vil lige vise jer, hvad vi har bygget her. Vi har bygget sådan en mand, som kan tysse. Han er mega awesome. Og I kan også trække ud væset her, og væset det ud her. Magnus, hvis du giver styr håndtag, så strænder han. Så begynder han simpelthen at strente, og nu kan han ikke strente mere. Og så skal han nok også lige over lige at trække. Ja, så bliver der trækket. Og ja, heromme de kører på til. Jeg tror bare Magnus han har lavet det under jorden. Så har han også lavet sådan en mob-arena. Den har også lavet alene. Den måtte jeg ikke være med til. Ej, der var han der ikke, så det er ikke min skyld. Nu skal vi prøve, så jeg kan åbne døren her. Det her til her, hvor man står her. Så når man trækker her, så åbner det til alle monstrene derinde. Det er nok ikke lige præcis samtidig, og der er nogen, der mangler det, fordi jeg ikke er særlig god til redstone. Og det her er en der, hvor man kan have omklædningsrum, hvor man kan gå ind og, eller garderobe, hvor man kan gå ind til armor og diamonds, svær og sådan noget, og sådan noget. Så længere ned, så. Ja. Så nu går det bare for mig. Lige dit face. Så her er det der, hvor man spawner monster, så vi selvfølgelig gider os gøre sådan, så der kan komme monster. Så kommer der monsters. Der kommer 4 gange. Jeg kunne ikke finde ud af det der rapid dispensers med 4. Med 1 håndtag, så. Der kommer 4 gange 64. Var det ikke sådan, Magnus? Hvad? Ja, men det var alt, hvad vi havde i dag. Jeg håber, I vil subscribe og like. Ses.